Valborg Idrissi, hvordan ser du dagens kamp? Jeg ser dagens kamp sådan som, at vi kommer ud og sætter os på kampen de første 10 minutter, og så falder vi fra. Vi laver nogle individuelle fejl, som koster os det første mål. Og det andet mål, det er dårlig opdækning på en dødbold. Så vi kommer ud og gør det meget godt i starten, men så falder vi sådan fra. Så ja. Men på trods af, at I bagud 3-0, så kommer I alligevel tilbage og kunne faktisk også have vundet kampen. Hvad viser det for jeres moral? Jamen, det viser, at vi har en god holdmoral, og vi kan vi slår ikke op i banen, vi kommer tilbage og gør det godt og kommer op på 3-3, så det viser, at vi godt ved det, og vi har viljen. Det er godt. Hvad er nøglen til overlevelse for jer her i forsæsonen? Jamen, nøglen, det er helt klart, det er viljen, og så er det sammenholdet. Vi skal holde sammen, og vi skal stå sammen, så det handler om, at vi skal holde sammen og gøre det godt. Hvad er dine personlige ambitioner her i foråret med hensyn til, hvor mange clean sheets du skal have, og hvad du skal præstere med? Ja, min personlige, hvad var det, du sagde? Ambitioner. Det er, at jeg skal holde så mange clean sheets, jeg kan, og sætte mig fast på den plads der. Fordi at vi har fået en ny keeper derude, så jeg konkurrerer lidt med ham, så jeg skal bide mig fast og gøre det godt. Så det er at holde så mange clean sheets som muligt. Ja. Og tror du, at Vanløse IF de bliver i anden division? Det tror jeg bestemt. Jeg tror på os, så det gør vi.